Vi er klar til at lave vores kurvknap her. Og det vi kan se, det er, at når jeg trykker på den, så sker der faktisk ingenting. Så hvis du ikke allerede har gjort det, så skal du lige lave en on-event til din kurv, som går til skærm 3. Godt. Det der så gerne skulle ske herinde, det var, at der kommer til at stå, hvad vi har købt inde i det her tekstfelt. Så vi skal bruge de her lister, vi lavede heroppe. Den hedder kurv varer, den hedder priser, og den hedder antal. Og det er simpelthen fordi på den måde, så kan vi holde styr på, hvad vi har købt, hvad det kostede, og hvor mange vi har købt. Og på den måde, så kan vi ligesom vise brugerne de oplysninger. Så for at vi kan huske, for at vi ved, hvad det er, vi har købt, så er det første, vi skal, det er faktisk at få gemt nogle af de her oplysninger i vores visprodukt. Så jeres visprodukt skulle gerne se lidt i retning af den her ud. Det kan være, at I har noget, der ser anderledes ud her. Det er okay. Men resten her skulle gerne se nogenlunde sådan her ud. Det vi skal have gjort, det er, at vi skal have gemt de her, hvad det er for et produkt, som bliver vist. Og der har vi allerede heroppe en, der hedder produktnavn. Vi har også en, der hedder produktantal, og vi har en, der hedder produktpris. Så dem skal vi have gemt noget i. Så vi tager den, der hedder x er lige med, og trækker ind. Så skriver vi produktnavn. Og så tager vi igen, og nu zoomer jeg ind, så tag fat i det her punkt. Ui. Ja, det var smart. Tag fat i punktummet. Og så træk den her op. Så sådan der. Så gør vi det samme med produktpris. Der trækker vi også den her op. Og nu er jeg jo så snydt. Så her, der skal I så skrive, i stedet for, der skriver I produktnavn og produktpris. Så på den måde, så har vi nemlig styr på, hvad det er for et produkt, vi kigger på lige nu. Godt. I den her plus og minus knap, der har I forhåbentlig brugt produktantal til at holde styr på, hvor mange produkter I har købt. Hvis ikke I har skrevet produktantal er lige produktantal plus 1, og produktantal er lige produktantal minus 1 ved minus, så er nu et godt tidspunkt at pause videoen og få det opdateret. Nå, nu har vi sådan adgang til de her ting. Nu skal vi have dem læst fra vores liste. Og der er det, at det her kode, det kommer til at virke. Kode varer, produktnavn, produktantal og priser, produktpris. Og det er der, vi bruger append item, som I jo forhåbentlig fandt ud af i opgave 7. Og nu skal vi så til at få vist de her ting. Og måden vi gør det på, det er simpelthen ved, at vi skal gennemløbe vores lister. Så vi tager en forlykke ud, fordi vi skal løbe igennem noget. Den starter på i er lige 0. Det er rigtig godt, fordi alle lister de starter på 0. Den skal køre, det her det er slutbetingelsen, den skal køre indtil der ikke er flere tilbage i en af de her lister. Alle listerne er lige lange, så i princippet kan vi tage en hvilken som en af dem. Vi tager den her, der hedder listed length ud, og smider den ind her. Og så bruger vi, hvad skal vi bruge? Kurvvarer, tror jeg. Så kurvvarer. Sådan, der er length. Så har I det her. Og så står der i++, så den skal gå 1 frem hver gang. Det er så fint. Så kunne jeg godt tænke mig at starte med at lave en variabel. Sætter vi lige ovenfor her. Der hedder indhold. Og min indholdsvariabel, den har ikke noget indhold til at starte på, så den er bare 2 gåseøjne eller anførselstegn. Og så kunne jeg godt tænke mig, at når jeg så får de her varer, så skal den tilføjes til indhold. Så vi kunne lige starte med at sige, at
det, vi skal lige se her. Så den hedder k-vare. Kalder vi den var er lige k-vare. Firkantet parentes i. Firkantet parentes slut. Og den der firkantede parentes laver I ved at holde Alt GR og 8 nede på en Windows computer. Og så enten Alt 8 eller Option 8 på en Mac computer. Og på samme måde, når I skal afslutte den, Alt GR 9, Alt 9 eller Option 9 på en Mac. Okay, så vil jeg gerne lige skrive plus her, hvis I fik gjort sådan her, så er det også okay. Nu gør vi det uden plus. Det er også okay. Så vi siger vare er lige k-vare i. Og så skal vi have tilføjet den til vores indhold. Så nu siger vi indhold. Er lige indhold. Plus. Så laver vi lige et mellemrum her. Jo, det gør vi. Plus vare. Sådan der. Så kunne vi godt tænke os til sidst. Og nu har jeg lavet en variabel, som jeg ikke har fortalt eksisterer. Det gør vi lige her. Sådan. Ellers bliver den lidt forvirret. Den sagde, hov, du bruger en variabel, som ikke eksisterer. Nå, så mangler vi lige at skal vi se. Indsætte det her. Så sæt tekst er den, vi leder efter. Den kommer jeg forbi. Den er der. Og den sætter vi efter, at koden den er færdig. Og skal vi lige se her. Den her, den hedder k-label. Så k-label har jeg kaldt min. Og herover der fjerner vi lige alle anførselstegn, og så skriver vi indhold. Det er så vigtigt, at det står præcis sådan her. Godt. Så prøver vi lige at køre det. Jeg lægger noget i kurv her. Og vi kan se, at der sker faktisk ikke så meget. Og det er fordi, at det først bliver kørt, når jeg trykker på den her. Så kan vi se, nu viser den, hvad jeg har købt. Så kunne jeg godt tænke mig at gøre præcis det samme, bare med antallet og prisen. Så nu skal jeg have en antalsvariabel. En antalvare. Og jeg skal have en samlet pris vare. Og den er også 0. Og så skal jeg gøre, ligesom jeg gjorde med min indhold, eller min vare her. Så jeg siger antal vare. Der har faktisk været, ja, sådan der. Og så skriver vi, der hedder den jo, den bliver gemt i det antal her. Så den hedder antal, firkantet parentes i. Hvorfor gør den det? Jamen det er fordi, at først så passer det jo med, at lad os prøve at lege, at der ligger noget her. Nej, jeg har ikke lagt Belida. Sådan der. Så ligger der måske Belida-æbler, og de koster 5 kroner, og antallet er 4. Så I kan godt forestille, hvis vi nu havde mange henad her, en liste er jo bare en variabel, der kan indeholde mange elementer, jamen så kunne jeg have alle mulige forskellige æbler. Jeg vil have forskellige priser og forskellige antal, men dem, der står på nummer 1, de hænger ligesom sammen, fordi de er tilføjet på samme tid. Så det er det, vi bruger lige nu, når vi så skal lave vores kurv. Så vi siger det der, så gør vi præcis det samme med samlet pris vare, eller næsten. Der siger vi, at antal i gange med, så skal vi lige se, hvad priser her. Priser, firkantet parentes i, fordi så får vi den samlede pris. Så skal vi faktisk
Nu siger jeg bare, det er det ikke nødvendigvis, men så skal vi til at sætte alle de her strenge sammen, de her tekster sammen. Så nu ser vi, at efter det her, der vil vi gerne have et mellemrum. Så vil vi gerne have, at den skriver antal bare plus mellemrum plus samlet pris bare plus mellemrum kroner punktum der. Godt. Det ser lidt vildt ud det her, men lad os prøve at se, om det faktisk virker. Så nu går jeg herind. Jeg lægger den i kurv. Jeg kan ikke se den i kurven endnu. Men når jeg trykker her, så kan vi se per liter 20 kroner, Elstar 3, 15 kroner. Det kan være, at vi lige skal skrive styk efter antal varer her. Det gør vi lige. stk. Mellemrum. Så vil der stå styk også. Og så kunne jeg egentlig godt tænke mig, fordi nu stod det jo på samme linje, så jeg kunne faktisk rigtig godt tænke mig, at den skiftede linje. Så vi skriver plus, anførselstegn, og så skriver vi backslash. Det ligger jeg på alt gr eller option eller alt. Og så der, hvor man laver større end eller mindre end tegn, den ligger ved siden af mellem Z og Shift på tastaturet. Der laver man simpelthen backslash, og så laver vi backslash af sådan noget, det er en omvendt skråstreg. Og så trykker vi lige enter her. Det er ikke helt rigtigt, for vi mangler lige et N. Sådan der. Og nu er den stadigvæk sur. Hvorfor er den det? Sådan der. Det var den slet ikke. Der. Så når vi kører det her, så kan vi se, at vi lægger... Og nu har jeg jo snydt ved at putte noget ind i den der kurve. Men nu I se, så har den faktisk sat det her ind, som vi gerne vil have det til. Så det er bare lidt dumt, at når jeg trykker på læg i kurv her, at jeg så kommer ind til den samme, men at den her ikke opdaterer sig. Så det sidste, jeg gerne vil have den til, det er ligesom at køre det her, hver gang jeg får opdateret min kurv. Og ligesom med det andet, så kræver det ligesom, at vi laver en funktion. Så vi tager lige alt det her, og så bruger jeg lige Ctrl X, I kan også bruge Command X på en Mac, til at klippe det. Og så laver vi en function her, der hedder function myFunction, og den kalder vi Q. Ja, vis Q vil jeg faktisk gerne have den her. Så stiller jeg mig lige her, så vi kan se, at cursoren den ligesom bliver markeret med sort. Og jeg siger Ctrl V eller Command V. Og så trækker jeg en function myFunction ind, hvor jeg skriver vis Q. Så betyder det nemlig, at den kører alt det her kode. Og så skal jeg lige finde den der i kurvknap, som jeg også havde. Den har jeg her. Og der vil jeg simpelthen gerne have, at den kører vis Q. Så vis Q. Og det er egentlig, man bør egentlig skrive alle funktioner med stort V. Så det her er faktisk den rigtige måde at gøre det på. Jeg kan se, at jeg har ikke gjort det helt rigtigt nedenunder. Nå. Lad os se, hvis vi kører den her. Så lad os se. Så står det simpelthen rigtigt. Så det er simpelthen vores kurv.